Det er Kasper. Ja, goddag. Kim Nielsen fra Antipiratgruppen. Vi har lige lidt, vi skal have snakket om. Kan du regne ud, hvad det er? Nej. Vi skal snakke en lille smule om download af MP3-filer. MP3-filer? Ja. Så tror jeg, du har fået fat i en forkert, for jeg har ikke nogen computer. Jeg har overhovedet ikke internet. Det er sjovt, du straks begynder at snakke om computer og internet, så snart jeg siger MP3-fil. Jamen, jeg har ingen computer, jeg har heller ikke internet. Prøv at høre, jeg ved, at du har en computer, og jeg ved, at du downloader en pokkers masse MP3-filer hver dag, så skal vi ikke bare springe det der over? Nej, men det gør jeg ikke. Jo, det gør du. Det kan jeg bevise helt Jamen, teknisk. jeg har en computer, men jeg har ikke MP3 på den. Jo, du har. Ved du hvad, jeg kan endda se, at du er online lige nu. Ja, så tror du ikke bare, du skal indrømme, at du har en computer, at du har internet, og at du downloader MP3-filer? Jamen, jeg downloader ikke. Jo, du gør. Og for lige at sætte den på spidsen, så ved jeg også, at du ikke bare downloader de her ting, jeg ved også, at du sælger dem. Sælger dem? Jeg ved, du brænder ulovlige CD'er og sælger dem videre. Ja, det gør jeg så ikke. Det ved jeg så, at du gør. Det kan du jo ikke gå hen og se, vel? Det kan jeg meget... Hvad jeg går og sælger ting og sager. Jeg sælger sgu ikke en skid. Ved du hvad, jeg kan meget, meget nemt bevise lige præcis, hvad det er, du sælger. Fanden er jeg sælger? Ved du hvad, kan du huske, at du for en uges tid siden solgte 2 piratkopier af nogle Marie Frank CD'er? Nej, det kan jeg ikke. Det var mig, der købte dem. Var det dig, der hed Peter? Ja, det var det. Så der indrømmer du lige lidt, at du godt ved, hvad jeg snakker om. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Du spurgte lige, om det er mig, der hed Peter. Så du ved godt, at du solgte de der for en uges tid siden, ikke? Ja, okay. Ja. Og jeg, som sagt, var undercover for Antipiratgruppen, da jeg købte de der CD'er af dig. Så jeg har beviset for... Jamen, det må du sgu da ikke sige, vel? Det må jeg i hvert fald. Du har da heller ingen bevis. Hvem kan du bevise, at jeg solgte de her CD'er til? Jeg kan jo bevise, at du solgte dem til mig. Ja, men du er alene. Du havde jo ikke nogen... Jeg havde mikrofon og kamera. Er det ikke ulovligt at filme folk? Nej, det er ikke ulovligt. Uden tilladelse for andre? Antipiratgruppen har tilladelse til det, når det drejer sig om så alvorlige forbrydelser. Jamen, alligevel er du... Ja, men prøv at høre, du siger jamen hele tiden, det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Vil du indrømme, at du har solgt de her CD'er? Nej, det har jeg ikke gjort. Det bliver nemmere for dig, hvis du indrømmer, at du har gjort det. Jamen, det er jo ulovligt. Sådan noget gør jeg ikke. Jeg gør ikke ulovlige ting. Det er meget ulovligt, og du har jo gjort det. Du solgte dem til mig. Ja, jeg solgte det til dig, men jeg tjente jo ikke på det, vel? Du tjente dig 2 gange 50 kroner. Ja, det går ikke til mig. Det går til Kræftens Bekæmpelse. De går til Kræftens Bekæmpelse. Den var ny. Den har vi ikke hørt før. Ved du, så skal du bare komme med kvittering, at beviser det, så får du en strafnedsættelse. Jamen, jeg har ingen... Jamen, nej, det er når alle de der... Men prøv at høre her, det korte og lange, det er, at vi har meldt det her videre til Marie Franks pladeselskab, og de har tænkt sig at sagsøge dig. Jeg kan lige så godt sige, at det bliver en bekostelig affære. Sagsøge mig? Ja. Du har solgt rettighederne ulovligt videre, og de har tænkt sig at sagsøge dig for 1,5 million kroner. 1,5 million kroner? Det koster rettighederne til sådan en plade. Gør det det? Ja, det gør det. Så du ryger en tur i retten? Ja, men der står jo ingen steder, at jeg ikke må kopiere dem. Jo, det står der. Det er hamrende ulovligt, det må du ikke. Er det der hedder copyright? Ja, det er det må du ikke. Nå. Så jamen, du kan godt se, det er et lille problem, ikke? Men nu skal du høre... udenom det der med penge. Skal jeg udenom retten? Jo, det er det, jeg siger. Hvis du indrømmer over for mig, at du har gjort det, vil du det? Nej, det vil jeg ikke. Jamen, så kommer du ikke udenom retten. Jamen... Hvis du indrømmer over for mig nu, så kommer du udenom retten. Jo, jeg gjorde det. Okay, godt. Så kan vi lave det, der hedder et forlig, så du ikke skal i retten. Så skal kan du ikke lige forklare mig, hvad det er? Så skal du bare, i stedet for at vi går i retten om de 1,5 million kroner, så får du, om man kan sige, populært en lille smule rabat. Og lad os bare sige nu, at vi laver et forlig, der hedder, at du skal betale 500.000 kroner kun for rettighederne, som du har solgt videre på, og så snakker vi ikke mere om det. 500... Eller hvad sagde du? 500.000 kroner. Skal jeg betale 500.000 kroner? Ja. Det kan jeg jo ikke betale. Jeg er jo 15, jeg går kun med aviser. Jamen, du skal bare give mig, det er sådan en måde, vi gør det på, fordi du skal bare give mig dit kontonummer, og så trækker vi selv pengene. Jamen, det kan I jo ikke gøre, vel? Det kan vi sagtens gøre. Jeg ved godt, du får et ordentligt overtrækker, men så det går jo ud over resten af mit liv. Ja, det kan du godt arbejde af, hvis du kører aviser de næste mange år. Jeg arbejder af. Jeg tjener 360 kroner om måneden. Ja, det kommer til at tage nogle år, det kan jeg godt se. Ja. Så der er lidt at arbejde på, kan man sige. Jamen, for helvede da. Kasper, ved du hvad, så er der lige en ting mere, jeg vil fortælle dig med det samme. Ja. Og du kan, nu sidder du ned. Jeg vil ikke chokere dig mere end højst nødvendigt nu. Hvad har jeg nu gjort? Ja, det er nemlig det. Hvad har du nu gjort? Det skal jeg fortælle dig. Kasper, mit navn er Anders Bunde, og det her er din telefonjoke. Nej. Du kan pisse på mig, eller hvad? Det gør jeg. Nej. Er det min bedste ven, Daniel, der har gjort det? Nej, det er det ikke.
Er det ikke? Nej, det er Jeg har ingen anelse om, hvem der har det er gjort en, der hedder Maj-Britt Maj-Britt. Sebler eller sådan noget. Det er min lærer. Er det din lærer? Det er min skolelærer. Det er da nogle fede lærer, du har. Ej, nå.